Okay, velkommen tilbage, gutter på dem i den anden fandt, og i dag, der spiller vi endnu en gang Minecraft. I dag, der kommer det til at blive en virkelig fed episode. Det håber jeg i hvert fald på, fordi at vi skal faktisk i en ny era. Jeg håber lidt, at vi kan komme ud af den primitive. Jeg har arbejdet off-cam, og nu der, jeg har også bygget nogle ting, så det ser vildt fedt ud nu. Og så skal vi simpelthen prøve at se, om vi kan komme ind i en ny era. Så lad os bare hoppe direkte ind i videoen. Goddag med dig, bedste ven. Jamen, goddag. Hej. Og dig har jeg savnet. Prøv at se, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet sådan en chop-chop-chop ting. Og den her chop-chop-chop ting, den gør simpelthen, at i stedet for kun at få to wood planks ud af sådan en log, så får vi simpelthen fire wood planks ud af en log. Og så har jeg også lavet en press her, og den kan presse forskellige ting. Det eneste, jeg har prøvet at presse, det er sådan en charcoal dim, så jeg har fået sådan en charcoal blok, som er her. Det er det eneste, jeg har prøvet at presse endnu. Og så har jeg faktisk læst i den her bog. Den har jeg læst mere i, og de her totems her kan gøre rigtig, rigtig meget. Der er for eksempel en her, som jeg synes, at vi skal prøve. Og det er den her. Og det er sådan en, som gør, at crops simpelthen vokser hurtigere. Så vi skal slå den en gang, og så en fløjte. Okay, men det tror jeg godt, at jeg kan finde ud af, så den der, og så en fløjte, og så skal vi ellers bare spille noget skønt, skønt musik, mens vi siger hula, bulla, hula, bulla, hula, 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 og synger lidt. Nej, det er skønt, det er så skønt det der. Hula, bulla, bulla, bulla. Og så prøv lige at se, hvad der sker nu. Så prøv at se, hvad der, og så skal vi prøve at se, om vi kan nå at farme alt det her. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Det er helt sindssygt. Så det er simpelthen en meget god måde at få vide på. Der. Og så, jeg behøver ikke så meget lige nu, fordi jeg har gjort det her en del. Og det jeg egentlig gjorde, det var, at jeg fodrede nogle køer her. Og det har en stor rækkevidde, man kan lave en gigantisk farm. Jeg fodrede nogle køer herover, som I kan se her, vi kan lige fodre dem igen, så vi lige kan få populationen til at stige. Og så har jeg simpelthen lavet noget mere over ved vores ceremonisted, fordi jeg slog jo en buffalo ihjel, og jeg har så senere fundet ud af, at det var en baby buffalo. Ups. Og jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke fik flere tænder, men det er jo fordi, at ja, der er de voksne her. Og jeg tænkte, det kunne da være meget smartere, i stedet for at skulle forvandle en ko om til en buffalo, hver gang man skulle have noget fra dem, så bare lave en farm med dem. Men det viser sig, at de æder bare det der. Vent, kan man gøre? Okay, det kunne man godt, det der. Okay, det er måske, fordi jeg har lavet det, fordi at først så skulle jeg lave en ceremoni. Se, før, der gad de nemlig ikke at få en baby, når jeg bare højreklikkede dem med weed. Men nu, der gør de åbenbart. Og det er nok fordi, at jeg har lavet endnu en ceremoni. Og det, jeg gjorde der, det var sådan en her. Det var en, den der Rite of Spring. Og det gør simpelthen, at after all nearby animals får så et barn her, ikke? Og det som det også gjorde, jeg satte en sapling og lavede den her ceremoni her. Og så fik jeg, jeg har lagt det i min kiste, tror jeg. Men jeg fik en sapling, som vi skulle bruge til en recipe, som jeg er i gang med lige pt. Det var de her saplings. Dem der. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Vi kan godt lige kigge på det. De hedder red. Red. Cedar eller cheddar sapling. I don't know. Der er ikke noget H, så jeg ved ikke, om det er whatever. Nu, ikke også? Nu, prøv lige at se. Jeg mangler de her to ting. Og så mangler jeg en boss battle, den skal vi lave i dag. Og så mangler jeg de her to ting. Jeg er i gang med et gear. Og den her gear, den var virkelig pricey, fordi den skulle have fire buffalo teeth, og så de her red planks her. Så det gør vi simpelthen. Hvad er det der? Det er en shark tooth, ikke? Prøv lige at se, hvor meget inventory plads jeg bruger, og hvor mange ting jeg egentlig har. Altså, det er så åndssvagt. Jeg håber snart, der kommer en eller anden ting, hvor vi kan opgradere vores storage. Fordi lige nu, ikke også? Det er knap så grineren. Ej, har jeg gjort det forkert? Jeg har gjort det forkert.
Okay, men nu sker der simpelthen. Nu laver vi lige det her gear. Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til, men vi skal i hvert fald bruge det for at komme videre. Sådan der har vi en stone. Den gik i stoner. Og jeg gjorde det forkert igen. Jeg er en absolut hat. Jeg er den største hat nogensinde. Det giver bare mere mening i mit hoved at gøre det sådan. Sådan der. Hej, jeg er en hat. Hvad er du? Sådan der. Nej! Giv mig den. Ja tak. Gear. Og haps. Ja tak. Advancement made. Let's go. Og så skal vi lave sådan en mill. Mill. Og den er nem nok. Det er bare sten, slap og en grindstone. Så er vi simpelthen klar til at lave den her opskrift. Så prøv lige at se. Jeg har lagt den der grindstone der. Jeg har lavet en ny i stedet for. Og så nu, der laver vi den simpelthen. Let's go. Ja tak. Quit milling around. Åbner det noget nyt? Nej. Godt. It's miller time. Craft the milestone from better with mods. Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man bruger den her. Prøv at se, jeg har bare måtte smide alt, hvad jeg har. Eller placere alt, hvad jeg har. Fordi jeg har ikke den inventory plads, som jeg gerne vil have. Show recipes. Nå, er det der, man skal bruge det, der giver det, eller hvad? Nå, man kan... Nå, ja, det var det, vi skulle bruge det til. Charcoal. Gear? Hand crank. Better with more. Needed to power early machines like the millstone. Nå, vi skal have sådan en her. Den skal bruge... så var det derfor. Så skal vi bare lige... Dunk. Ja, tak. Giv mig dig. Og så tænker jeg vel, at den skal stå her. Nå, så skal man... Okay. Jeg kan ikke blive ved med at højreklikke på den, men jeg kan godt sådan højreklikke lidt. Eller nogle gange. Hov, så fik vi den. Okay. Charcoal dust. Det skal vi simpelthen bruge til at lave den her. Men lad os lige spise lidt kartoffel først, og så lad os lige sove. Okay, så vi skal bruge to af de her charcoal dust. Og så skal vi bruge sådan en gem, som vi har fået. Og så skal vi bruge det der red planks der. Og den der har jeg lavet. Så det burde faktisk være... Vi burde være lige ved at kunne lave det hele. Så lad os bare sætte det hele hen på den her crafting bench her. Nu kan vi simpelthen lave den der... Hvad var det hed igen? Fire... Flame Grilled Whopper. Okay. Jamen lad os kigge på det. Den der, den er på plads. Nej, den er ikke. Så nu er den på plads. Og så... Hightan. Haps. Og den der. Okay. Heldigvis har vi tre af dem her, der er ret glad for, at vi fik tre af det store monster der. Så kan vi i hvert fald lave nogle opskrifter, hvis vi kommer så langt. Det gør vi jo nok. Men uden at skulle derhen igen. Hvor er min sten? Den er her. Okay, let's go. Kom så. Fedt, mand. Okay, den har sat en til. Vi skal lave smeltery. Det er sikkert det, vi skal. Okay. En melter base skal vi så lave. Okay. Yes. Melter base, hvad er det? Melter. Porcelain heater. Sheet brick. Casting basin. Jeg tror, det er den der. Nu har jeg puttet opskriften til grout her i, og så lad os lige se, hvad der popper ud, og hvor mange. Jeg tror, det er to, der kommer ud her. Det var det, okay. Og hvad var det, vi skulle gøre med dem? Dem skulle vi bare sådan smide over bålet, ikke? Her i den der. Okay. Eller den der. Okay, så det er lige meget, hvad fanden. Så tager jeg den der, for der kan være flere i på en gang. Så den tager vi. Og så skal jeg bare stå og lave dem her. Og så lige smelte dem. Vi kan lige se, hvad der sker, når vi smelter dem. Får vi så kun... Hvem er det så kun? What? Vi får kun én. Okay, og vi skal bruge... 4 af dem for at lave en brick. Okay, men jeg tror, jeg har talt. Jeg tror, vi skal bruge 8. Jeg tror, vi skal bruge 16 grout i alt. For at lave 6 shear brick. Det kan være, at jeg tager fejl. Men nu får vi lige se. Man kan godt ødelægge det her igen, ikke? Godt nok. Jeg havde helt klart regnet forkert. Men det behøver vi selvfølgelig ikke at sige til nogen. Men prøv lige at se her. Sådan der. Og så mangler vi bare lige den sidste. Så kan vi komme videre i... opskriften. Jeg tænker også, at vi skal lave en ny grill.
Så den skal vi også lige se, hvordan vi skal lave. Jeg tror, den var rimelig nem. Ja, den var ret nem, ja. Det var den faktisk. Bortset fra, at man skal jo bruge et eller andet hårdt. I stedet, jeg tror også... Åh, det har vi da selvfølgelig ikke her. Jo, måske virker den her. Kommer det her til at virke? Ej, jeg havde taget de der bær ud, fordi at... Fordi de fyldte min inventory. Skal vi lige se den der, ikke også? Kan vi bruge det til at lave en grill? Hvis nu vi gør sådan der, og vi tager de tre sten. Det her det er bare en tester. Jeg ved ikke, om det her det virker. Jeg håber lidt, det kommer til at virke. Dammit. Okay, men jeg så, man kunne bruge det her. Så lad os bruge det i stedet for. Duk, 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 duk. Og... Ja tak, så har vi en grill. Og nu... Væk med dig. Nu der... jeg vil faktisk lige gerne gemme dig. Vi kan lige placere dig her. Jeg mangler så mange kister, jeg gider ikke at lave flere. Skal vi lige se. Den har vi lavet, og den har vi lavet. Så skulle vi lave... skal vi se. Så har vi... Ej, vi har ikke alt. Jeg skal lave kist. Nå ja, jeg havde sgu da glemt den her storage. Åh, hvor er det lækkert. Væk med det hele. Alt hvad vi selvfølgelig ikke lige skal bruge. Åh, den havde... Jeg havde ikke glemt det her. Ej, hvor er det dejligt at finde. Så kan vi bare lægge alting derop, som vi ikke lige skal bruge PT. Skal vi bruge noget af det? Ellers så kan jeg altid komme og hente det. Åh, ja, jeg havde glemt det der. Ej, se, der kommer, så er der kommet en kist på. Men nu, der er vi simpelthen klar til lige at lave de sidste par ting. Og så lave den her... hvad end det nu var, smelter. Nej, melter. Det var det, der var. Prøv lige at se her. Vi laver en blå kist, og jeg tror, det var en grøn kist. Ja. Så vi skal have lavet den der, og så skal vi simpelthen... fire oak. Det er bare sådan her. Og... Tada! Og så har vi flere af dem her. Super duper. Jeg har lige været henne og choppe nogle af dem. Fordi vi skulle... Ups. Der kan vi godt have i vores inventory. Og så tror jeg simpelthen, at vi er klar. 3, 2, 1. Ja tak. Okay, den grønne er kommet. Og så en grill. Og den her. Det er åbenbart sådan her. Og jeg troede lige, jeg ikke fik den. Så er jeg godt nok blevet sure. Og så de her. Så kan vi simpelthen lave et smeltery. Let's go. Kom så, giv mig en melt. Nej. Nej, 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 nej. Hvorfor? For... Nå, det var den der. Jeg skal først lave den. Jamen altså. Og det her, det er vist den sidste. Skal vi lige se? Ja, så har vi 6 mere. Og lad os lige... Bada bing, bada bum, bada bing. Og de her to. Dun dun. Og en grill. Sådan der. Nu håber jeg, får begge achievements. Oh. Oh, yes, vi gjorde det! Velkommen til Age 1. Holy moly, man. Men hvad har vi... Okay. You lost access to stage 0 mob. You unlock stage 1 mob. You unlock stage 1. Sådan. Kan vi se nu? Ja, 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 ja. Okay, så det her, det er simpelthen bare tutorial. Tutorialen har vi brugt 4-5 episoder på. Men det er også mange ting, man skulle lave. Okay, så vi mangler stadig den der boss fight der, og så er vi kommet videre til den her. Skal vi lige kigge? Oh, what? Hunt or be hunted. Okay. Og oh, yes, og nu kan vi lave sådan en der. Aqueducts, så vi kan få vand, anvil, og vi kan plumbing det. Okay. Okay. Yes, vi kan lave kister, hvor det er vigtigt. Og så upgrade. Ja, det kunne være så dejligt at få en normal crafting table. Virkelig dejligt. Så nu, når vi er i den her Age 1, så tænker du sikkert, jamen så skal vi lave alt det her. Ja, vi kan i hvert fald godt lige starte med at lave nogle kister, for det har jeg virkelig brug for. Så det er simpelthen det, som vi er i gang med nu. Og jeg har også lige lavet en lille crafting bench herhen, som vi nu kan bruge. Vi kan stadigvæk ikke gøre sådan her. Vi kan stadigvæk ikke, jeg ved ikke, kan man gøre det med den? Nej, man kan stadigvæk ikke gøre sådan der. Så der skal vi lige have fundet en bedre måde at gøre det på, at få nogle planks. Men jeg har sat det her op, lavet en lille casting table og et faucet, som nu kan vi simpelthen komme ind i Tinker's Construct, hvilket er super fedt, for så kan vi lave nogle awesome pickaxes, og så kan vi faktisk gå ned og mine. Vi har slet ikke været nede og mine endnu. Det slår mig lige. Altså, vi har slet ikke set, hvad for nogle
over sådan noget, der er med. Det synes jeg er virkelig fedt faktisk, at prøv lige at se her. Jeg har spillet. Jeg har spillet 8 timer, og altså, er det ikke det? Jo, time played 8 timer har jeg spillet, og jeg har ikke været under jorden endnu i Minecraft. Er det ikke sindssygt? Altså, det er noget af det første, man plejer at gøre, men nu, prøv at se, hvor meget vi har, hvor meget vi har lavet. Og jeg synes, at den her modpack er vildt fed indtil videre. Den er virkelig, virkelig gennemtænkt. Altså, det er den. Nu tænker jeg, at vi som det sidste i den her episode, der skal vi lige tilbage. Fordi vi mangler jo stadigvæk en. Summon the Boss. Baycock. Var jeg a totem... Totemic? Ceremony and defeat him to acquire his powerful bow and unlock range combat early. Okay, så vi skal simpelthen imod den her boss battle for at unlocke range attacks, tror jeg, at det er det, der menes. Så vi kan lave nogle buer og den slags. Og det tror jeg faktisk, det er helt i orden. Jeg har noget armor her. Skal vi lave nogle bukser? Det kommer an på, hvor meget læder vi egentlig har. Vi har faktisk nok til nogle bukser. Så vi kan også lige lave nogle bukser her. Og i gamle dage, ikke? Når man spiller normal Minecraft, hvornår i alverden laver man leather pants? Det gør man bare ikke. Men nu, jeg kan ikke lave noget andet. Jeg kan simpelthen ikke lave noget andet. Altså, hvad i alverden er det her? Hold da op. Wow. Okay, sejt. Men jeg kan åbenbart ikke lave noget andet. Jeg kan lave, jo, tanned. Det er wet. Det kunne man, er det mere end bare normal leather? Ej, det er det samme. Det er det samme, okay. Så nu er vi fuld armor af det, vi kan få nu. Vi har vores spear, så vi kan både slå lidt, og vi kan også kaste den på ham der, Baycock der. Og jamen, så tror jeg faktisk, vi er klar. Jeg tror lige, jeg afleverer mine bøger her, så vi ikke lige mister dem. Okay, så jeg har fundet ud af, at for at lave den her, det var ikke en edge. Var det det? Så der er noget, der hedder Eagle Bone. Okay, så det skal vi lave med en eagle bone og en eagle feather. Wait, what? Hvordan? Det var da ikke sådan, der stod her. En eagle. Okay, not found in the world. Eagles are spawned. Ah, så vi skal bare lave en eagle. Okay. Okay, så det er simpelthen en større mission, det her. Først for at lave en eagle, så skal vi faktisk tæmme en parrot eller sådan en papegøje. De er i junglen, så jeg tænker, at vi skal syde på her, selvom vi så faktisk nogen. Den var, har jeg prikket det ind her. Der var en ting, som faktisk var to ting. Jeg tror faktisk, det var i det her biome, at jeg så dem. Store farlige dyr var der, og så Darklands var der. Jeg tror, der var nogle parrots her, men jeg er ikke sikker. Lad os prøve at udforske noget nyt. Lad os prøve at gå syd. Jeg har faktisk fundet dem. Og hvad? Hvad siger du for en lyd? Den siger som en creeper, det er sådan lidt... Okay, så hvordan får vi ligesom jer med? Jeg kan bære en af gangen. Men er det ikke bedre, jeg læste? Kan man gøre sådan her? Er du min så? Hvad? Skal du bare spise dem alle sammen, eller hvad? Nå, sådan der! Så kan vi sætte den. Hvordan kommer du op på min skulder? Hvordan? Plejer man ikke at kunne det? Kom op på skulderen. Vent, har du fløjet på min skulder? Du har fløjet op på min skulder! Hvor er det fedt! Okay. Så rører den ned, hvis man går ned. Sejt. Nej! Der var en ulv, som åd min papegøje. Nej! Dumme ulv. Og så er vi faktisk hjemme igen. Okay, så vi klarede det tilbage med to af de her fugle. Så lad os... Jeg ved faktisk ikke, om... når nu de er tæmmet, om vi så kan gøre det. Men nu prøver vi lige. Så gutter... Nej, I skal ikke lige hoppe op på mig. I skal sætte jer ned. I skal sætte jer ned. Sæt dig. Sådan der. Og du skal også lige sæt dig nu ned. Nej, ikke derovre. Okay, ved du hvad?
Så er du selv noget om det. Så samler jeg dig bare op, og så sætter jeg dig. Så skal du ikke... Så skal du ikke flyve, jo. Sæt dig ned. Jeg siger, sæt dig ned. Så skal du sætte dig ned der, hvor jeg siger. Fint, det er også okay. Okay, så nu skal jeg lige finde mine trylleting frem, og så tryller vi lige jer om. Okay, er vi klar, mine små venner? Jeg håber, vi er klar, fordi nu der skal I laves om til nogle ørne. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør, hvis... Jeg ved ikke, om de der ørne der, de flyver væk, men nu får vi se. Den her... Åh nej, vent, jeg mangler faktisk en ting. Jeg mangler en fløjte. Jeg mangler en fløjte, fordi jeg tror, den er lidt svær, så vi skal have meget musik. Ups. Der. Der. Yes, så er vi klar. Yes, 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 yes. Så Eagle Dance. Eagle Dance. Papegøjer. I skal blive til ørne. 3, 2, 1. Okay, det tager lidt tid, åbenbart. Hold om, hold om, hold om, hold om, ja. Okay, man skal faktisk gøre det. Man skal gøre... Åh, oh, nej. Nej. Nej, jeg mistede den faktisk. Den er alt for hurtig. Åh, oh, det er svært. Okay, lad mig lige gøre det igen. Ja, kom nu. Vi gjorde det. Hvor er det vigtigt. Det tog så også bare lige. Nu skal du ikke flyve væk, din latterlige, irriterende, dumme fugle, altså. Nej, hvor tog det lang tid. Og så tog det fire af dem der. Kom her. Kom ned til pappa. Ved du hvad der stod? Der stod, klap i, din dumme fugle. Du skal dø. Ej, hvor jeg sur på dig. Ved du godt, hvor svært du var at lave? Jeg tror, vi kan tæmme den. Ved at lige få en fisk, det skulle jeg selvfølgelig lige have gjort. Okay, nu sætter du dig der, ikke? Nu hører du efter. Du sætter dig der, og så tager du den her fisk. Nu sætter du dig der. Der, tag den her fisk. Er du seriøs nu? Okay, vil du hvad? Jeg graver dig ned i et hul. Nu er det nok. Nok er nok. Altså, jeg ville gerne tæmme dig, så jeg kunne lave nogle flere af dem, men vil du hvad? Nu der. Så. Ja, så er vi fik den. Hvor er det vigtigt. Så tror jeg vist nok, vi er klar. Nu har jeg lige lavet den der bogen der. Men lad os prøve. Lad os i det mindste prøve. Hvor bogen blev af? Og den er der. Okay. Så det er den der, og så den der. Okay. Kan jeg gøre det her? Det kan jeg godt. Okay. Og så kører vi. Kom så. Nu prøver jeg lige at tage det alle sammen. Åh, den er sikkert virkelig svær. Kom så. Den lyder godt. Mere af den. Og så alle dem her. Åh nej, jeg har taget med skørt af, by the way. Det har jeg glemt. Nej, og nu laver den samme nummer. Nej, ikke igen. Seriøst, ikke igen. Nej, det er okay. Tror jeg gør det. Gjorde jeg det ikke? Jo, jeg gjorde. Åh nej, jeg er ikke klar. Åh, han er der. Oh. What? Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kunne legit ingenting gøre. Jeg har kun et æble. What? Hold nu op! Kan man lave skjold? Hvor er mine ting? Oh no. Jeg var slet ikke klar på det der. Er du gal? Hans fire rate er jo sindssyg. Hvor er alle mine bøffer? Hun er væk. Er det ham, der skyder efter mig? Au. Ja. Nej, hvor kan han skyde langt? Ja, jeg er død. Men kan vi snyde systemet? Jeg kan ikke ramme så langt. Please sig, jeg kan snyde systemet. Jeg håber, jeg kan her. Ja, kom herhen. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Oh, please sig, jeg respawner her.
Du er der stadigvæk. Nej, mate. Åh, vi kommer aldrig i live herfra. Åh, nej. What? Du skal ikke gå herover. Sticks, og jeg er død. Gå nu væk. Åh. Åh, han er der stadigvæk. Hvordan kan du overhovedet ramme, når der er noget i vejen? Åh, hvor er han irriterende. Øj, hvor er han irriterende. Du er så fucking hurtig, mand. Hvad? Fuck off. Fedt. Kom væk. Jeg kan ikke engang komme hen til ham, jo. Jeg vil gerne se, prøv at se, hvor mange gange jeg er død, altså. Det er helt sindssygt. Kan du lide at være dernede? Kan du det? Kan du lide? Ej, man kan spise sig selv. Mystery meat. Lol. Han er så sindssyg, han er. Kan vi lige få vores ting tilbage, for nu er der creepers? Ej. Nej, det er det sidste, som jeg... Giv mig det der. Det er altså virkelig bare det sidste, jeg har lyst til at arbejde med lige pt. Okay, skrid. Hvor min seng? Den er der. Min seng er der. Okay, først. Hvis du despawner nu, endelig når jeg er fanget dig, ikke også? Så skriger jeg. Okay, sov. Prøv lige at se. Altså, det er jo sindssygt. Nu sover vi, ikke? Sådan der. Så kan nogle af de der monstre der, i hvert fald den der creeper der, den skal være... Jeg siger det bare. Men du skal ikke heal. Jeg ved godt, det ikke er dig, som vi er ude efter. Hvorfor kan jeg ikke engang ramme? Ikke engang ham kan man ramme. Hvad? Så spring over i luften. Hvor er mit sværd? Jeg skal have mit sværd, fordi det her spire er elendigt. Nu heldigvis, så kan vi finde tingene. De der, jeg gider ikke have dem der. Okay, nu har vi et sværd, og vi har en gulerod. Nu skal vi hen, og så skal jeg bare stå og drille ham for sindssygt. Nej, hvor... Laver du sjov? Kan han stadigvæk ramme mig? Jeg tror lige, vi blev enige om, han ikke kunne ramme mig. Okay, han kan godt ramme mig. Okay, han er snart død. Kom så. Et slag til. Yes! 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 Okay, fedest. Ja tak. Ja tak. Og ja tak. Prøv lige at se, hvor mange hoveder der er. Åh, det er så åndssvagt der. Og det er bare sådan en dødskompas. Ja, jeg ved godt, hvor jeg er døde. Flint arrow. Og så har vi simpelthen hans dummeste bue her. Hold op. Jeg kan selvfølgelig ikke skyde lige så hurtigt som ham. Wow. Selvfølgelig. Åh, skeleton skull. Det skal være her. Hej, lille ven. Så kan du lære det. Så kan du simpelthen lære det. Okay, men... Det var da dejligt, at der kom en lykkelig slutning til episoden. Jeg håber ikke, den blev for lang. Men i hvert fald, så tusind tak, fordi du har siddet og sat med helt ind til slutten. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Hvis du kunne lide episoden, må du meget gerne smide et stort fedt like. Det vil jeg også sætte pris på. Og så der gerne at sige tusind tak, fordi du har sat med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej hej.